Hvis man sætter sig ned og nørder med noget, man synes er interessant, så finder man altså også ud af, hvad man godt vil lave, når man er færdig. Mit navn det er Tobias Ansbach Lov. Jeg er 28 år gammel. Jeg har læst matematik på Aarhus Universitet, og nu arbejder jeg ved Netcompany i Aarhus. Som nyuddannet matematiker, der brugte jeg lidt tid på at opdatere min LinkedIn-profil, og så deltog jeg også i noget Talent Network arrangement med Netcompany, hvor Netcompany fik mine oplysninger. Jeg ved ikke, hvad der gjorde det, men et par dage senere så skrev HR-afdelingen ved Netcompany til mig via LinkedIn, og så kom jeg til jobsamtale. Jeg gik ledig i cirka 2 måneder, efter jeg blev færdig med matematikstudiet, så jeg var faktisk rimelig hurtigt i job. Og nu har jeg arbejdet ved Netcompany i 1,5 års tid. Jeg har arbejdet målrettet efter at få en karriere inden for IT-softwareudvikling, fordi jeg synes egentlig altid, det har været spændende at programmere og udvikle og sådan. Jeg søgte egentlig ind på datalogi i Aarhus, men i sidste øjeblik der nåede jeg at sige nej til pladsen, jeg fik tilbudt, og så søge ind på matematik. Jeg valgte så at søge ind på datalogi som sidefag. Det her med at kode, det kom egentlig ret hurtigt til mig. Jeg synes, jeg lærte det rimelig hurtigt. Men jeg tror egentlig også, det hænger sammen med, at jeg har læst matematik. Fordi selvom matematik på en eller anden måde kan virke så flyvsk og abstrakt og sådan noget, så mange af de teknikker, man bruger til at løse de problemer, man skal løse i matematik, jamen, det er de samme teknikker, man bruger, når man sidder og koder. Jeg vil klart anbefale andre at fordybe sig i studiet, men også i de aktiviteter, som er udenom, for eksempel et studiejob, frivilligt arbejde. Det er alt sammen med til at klæde en på, sådan til hvad er det, man godt vil, og hvad er det, man godt vil ud at lave i den virkelige verden, om man så må sige. På studiet, der nød jeg rigtig godt af, at man kan fordybe sig i ting, man synes er rigtig interessante. Det er en helt unik mulighed for at dykke ned i noget og bare studere et eller andet, som man synes er rigtig spændende. Altså i og for sig, så har eksamenerne på studiet jo ikke sådan den store indflydelse på, hvad det er for et job, man skal ud og have bagefter. Det er jo ikke, hvor god er du til algebra, der afgør, om du kan finde ud af at programmere. Det er de der kompetencer, du tager med dig fra matematikstudiet, som skal afgøre, hvad det er for noget, du skal ud og lave bagefter. Som matematiker er man faktisk rigtig godt rustet til en karriere inden for IT-softwareudvikling. I og med, at man har den her logiske og systematiske tankegang, man har en eller anden kompetence i at finde en løsningsvej igennem et problem. Det kan godt være, at man ikke kan håndværket til fingerspidserne, men det lærer man lynhurtigt.